Hej, mit navn er Nana, og i dag vil jeg gerne lave en unboxing af det nye Kvaksalver. Teknisk set er det jo faktisk ikke nyt. Vi har bare endelig fået det på dansk. Og det skal jo fejres. Så derfor har jeg tænkt mig at sidde og trykke alle de her små brikker ud foran kameraet. Let's get to it. Der er en spiller. Og der kan man også se, hvad de små forskellige ingredienser hedder osv. Og det er jo et spil, som har sindssygt mange små elementer. Så lad os bare se at komme i gang. Thank you.